Hej og velkommen til den her video. I den her video laver her Facebook. Men ja, jeg har lavet en video med det før, men det er fordi at måske mit år blev andre med, så jeg har faktisk så klippet det for lang tid siden. Så. Okay. I fik det. Nå, men det er kun mig, der bliver face revealed. Det er dem. Til. Måske ikke alle, men jeg ved det ikke. Måske ikke alle, men nu i hvert fald nogen af mine videoer kommer til at være facecam på webcam. Og ja. Ja, det var det. Okay, så kan du sige hej hej.